Festivalerne, spillestederne, kunstnerne, kampagnen Roskilde Against Drugs er en del af en årlig indsats, der markerer festivaler og spillesteders fælles holdning mod stoffer og teenage-druk. At live musik ikke er det samme, hvis man er væk i en rus af stoffer eller alkohol. Hvert år går koncertoplevelser tabt netop af den grund. Det skal vi gøre noget ved, og vi har brug for din hjælp. Roskilde Against Drugs handler om at sætte musikken over rusen. Kampagnens budskab er en simpel opfordring. Choose the full experience. Den ufuldendte koncertoplevelse bliver illustreret med en kendt sangtekst, hvor flere af bogstaverne mangler. I år har 5 danske musikere stillet deres tekster til rådighed for kampagnen. Folkeklubben, Cecilia, Panama, Barbara Molego og Blaue Blume. Du kan se her, hvordan de halve tekster bliver brugt på kampagnematerialerne. Kampagnen rulles ud på festivaler og spillesteder over hele landet, hvor de gør en forskel for tusindvis af unge. Sidste år svarede 56% af målgruppen på Roskilde Festival, at kampagnen havde gjort det lettere for dem at sige nej til stoffer. I år skal tallet endnu højere op. Det er du med til at sikre, når du hænger hegnsbannere op, bruger kampagnematerialerne i baren og stiller pjecer frem til publikum. Undervurder ikke din rolle. Hjælp de unge med at skrue ned for rusen og op for musikken. Og vær med til at skabe endnu flere fantastiske liveoplevelser på Roskilde Festival i 2016. Læs mere om kampagnen på againstdrugs.dk. Tak for din opbakning.